Mit navn er Mette Riis Sørensen. Jeg er 24 år og bor på Østerbro. I januar bliver jeg uddannet ergoterapeut og arbejder nu på et genoptræningscenter i Valby. Til dagligt er jeg en meget aktiv pige. Jeg løber, danser og styrketræner. Jeg er også meget glad for at lave sund og lækker mad. Og så er jeg helt vild med at tage ud og rejse. Mine stærkeste sider er, at jeg er meget viljestærk. Samtidig med, at jeg er en meget positiv person. Jeg er meget sympatisk og er rigtig glad for at hjælpe andre mennesker. Og det er også en af grundene til, at jeg er blevet uddannet ergoterapeut. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg lidt er en fighter. Jeg er født med ordblindhed og har kæmpet hele livet med det. Men det har aldrig ladt mig sætte en stopper for at nå mine mål. Jeg har kæmpet rigtig hårdt for at opnå min drøm om at blive ergoterapeut. Jeg vil gerne give det budskab til andre piger, at hvis der er noget, de virkelig gerne vil, så skal de kæmpe for det. If you can dream it, you can do it. Jeg skal vinde titlen som Miss World Danmark 2014 og repræsentere Danmark i London, fordi jeg ikke bare vil med for oplevelsens skyld. Jeg vil gå hele vejen. Jeg vil gerne kæmpe hårdt for at opnå min drøm om at blive den første dansker til at vinde Miss World.